Hey friends, og velkommen til den her video. I dag har jeg glædet mig sindssygt meget til at vise jer, hvad der skal ske. Vi har nemlig hentet Columbus. Jeg har seriøst ikke haft set ham siden oktober eller sådan noget sidste år. Og vi har netop hentet ham, hvor han har været opmagasineret nede sådan syd for Køge. Og han er hjemme på gården, han er hjemme igen. Og det er kæmpe optur. Og Columbus' hjemkomst, det skal selvfølgelig fejres med en lille roadtrip. Emil og jeg, vi har nemlig planlagt at køre en lille tur til Samsø. Men inden da, der skal han gøres i stand, fordi ja, som sagt, vi har ikke set ham siden oktober sidste år. Og han er blevet godt og grundigt beskidt. Der er nogle ting, som sidder lidt løs fra sidst, jeg har været at køre i ham. Han skal have nummerplader på, og alt muligt andet nice. Så det var faktisk bare det, jeg tænkte, at jeg ville filme lidt i dag. Vores forberedelse, os der gør ham klar, og så i morgen, når vi skal til Samsø. Vi er simpelthen lige ledet ind i dagens første udfordring. Der er ikke noget batteri på Columbus. Vi skal lige have ham genstartet med nogle startskabler. God gamle dreng. Thanks. We are ready to go. I was on a plane to California. I had all the time I'd ever need. Did you even know I was looking for you? I think that I was hiding in between. How long, how long, how long did you wait for me? How long, how long, how long did you really need to figure it out? Hej venner. Det er dagen efter i dag. Jeg har lige været til frisøren og få farvet hår, hvis I synes, det ser anderledes ud. Jeg ved godt, det er ingen sport, men altså. Det er officielt tirsdag eftermiddag, og turen den går til Samsø om lige præcis 13 minutter. Ida, hun har godt nok lige et Skype-møde lige nu. Så lige så snart hun er færdig med det, så er vi i fuld fart på vej mod Kalundborg, hvor vi skal have færgen til Ballen. Emil og jeg, vi har gået og gjort Columbus klar, udover vi vaskede ham alt det der i går. Så har vi altså pakket ham i dag med dyner og tæpper, og vi har fyldt vandtanken op, vi har fyldt køleskabet op. Vi har alt med fra viskestykker til Yatzy og alt muligt andet. Er du klar, Milos? Ja, for sagde jeg sådan. Jeg glæder mig. Det er første gang, jeg skal afsted, jo. Ja, det er første gang, du skal sådan ægte med Columbus. Ja. Og du skal sove ovenpå, og Ida og jeg skal sove hernede. Ja, det bliver sjovt. Det, der så sker nu, det er, at Idas venner, de er åbenbart lige mødt os her på motorvejen. Og de kører i de to små motorcykler der og vinker. Vi kører alt, hvad vi kan i Columbus, men han rækker kun til 90. Vi kører 90 km til nu, og det er rimelig højt. Vi har ramt 110 i dag, og det går meget langsomt. Altså motorcyklerne vinder helt sikkert. Og vi er så dumme, at vi valgte at komme en lille smule for sent her afsted. Så vi har lidt tidspres, som vi lige skal nå at ramme. Vi har et interval på 5 minutter, så jeg kan vi lige skal nå det indenfor. Så vi håber på det bedste. Og så går turen også til Samsø. Vi var en lille smule nervøse for, at vi ikke kunne nå det, fordi at Idi var en lille smule forsinket. Det er rigtigt. Men vi holder simpelthen ved færgen. Jeg tror ikke, jeg lige ser snuden af den lige der. Vi holder ved færgen nu. Klokken den er 10 minutter over 7 om aftenen, og vi har sådan en aftenfærge. Vi prøvede lige at se, om vi kunne finde noget mad på Samsø, men det virker til, alt er lukket. Så vi håber, vi kan finde noget mad på færgen, fordi ellers så må vi spise Pringles til aftensmad. Hvilket helt sikkert også kan noget, men skal vi også til at køre nu? Vi har fået rigtig færgemad, bestående af en rødspætte og nogle pomfritter. Rødspættepommes. Jeg vidste ikke, du var en rødspætte. Jeg tror, det hedder fiskeflæde. Tror du, fisken er noget fiskeflæde? Fiskeflæde. Har du aldrig hørt nogen spise en rødspætte? Altså, en rødspættefilet. Fisken er en rødspætte, så bliver sådan lavet til en fiskefilet. Hvor skal man så vide det fra, den her? Vi er også andre kloge, vi havde sådan gode debatter her, om hvad forskel på mayonnaise og salatmayonnaise. Godt. Så er vi på Samsø Friends. Milos han er blevet chauffør, og Idi hun sidder trofast deromme. Hvad synes I om Samsø indtil videre? Ej, det er nuttet. Der er sådan en lille gårdhøjse. Ej, så folk stoppede ind og købte kartofler og sådan noget på sådan en lille gårdbutik. Ej, indtil videre ser rigtig dejligt ud. Synes du ikke? Jo, for satan. You're smiling, but there's something missing in your eyes. Girl, I can tell that you have something on your mind. But I will make you forget all your sorrows. Let go like there's no tomorrow. Let's have a drink.
Vi har fundet vores campingplads for i aften, som... Ej, det er ikke engang en campingplads, det er en parkeringsplads. Jeg har lige prøvet at tage min trøje på, det ikke går så godt. Solen er gået ned nu, men prøv lige at overveje et sted, vi er. Vi er et sted lige nu, der hedder Ballebjerg, og det er vist nok Samsøs højeste punkt. Vi er de eneste, der er her, hvilket er ret optørt. Der har lige været nogle søde lokale forbi lige at gå en aftentur. De sagde, at det er dronningen, der sejler. I kan ikke engang se det, men der er et skib hernede. Nu kommer der en anden bil. Vi har lige slået med kisen ud, vi har sat vores stole og bord op, og det her, det er overdrevet hyggeligt. Hvad sagde de? My scoot. Den kan virkelig noget, det her. Ej, jeg har savnet. Jeg gik også sådan helt... Jeg er sådan nødt til at falde sådan en glædesort, og jeg gik og sådan lagde mit tøj på plads. Fordi jeg sådan, det var følelse fra sidst, vi var i sted. Det var så hyggeligt, altså. Og man går der ved at banke hovedet op i alt, men alligevel så elsker man det. Og nu har vi Milles med. Nu har vi Milles med. Ja, første gang. Problems will fade. If you're ready for a good time, count on me. There's a party in the backyard, that's your problem. Vi er på vej i seng nu, og det her det er jo første gang, at vi skal sove tre mennesker i Columbus. Hvis I så vores vlogs fra sidste sommer, så Ida og vi sov sådan lidt på skift. Enten så sov vi Ida ovenpå og jeg nedunder, eller så sov vi sammen nedunder. Men nu skal vi altså sove sammen nedunder, og skal Emil sove ovenpå. Jeg glæder mig lidt, at vi skal sove sammen. Det kan være det her med, at vi er tre mennesker i bilen, og det kommer til at varme os lidt op. Ja. Vi har siddet og spillet Skip Up. Jeg vandt. Som stadigvæk ikke hedder Skip Up. Skibo. Emil, han er lige manden lige nu, der slår bord og stole sammen og sådan noget. Det er sgu meget hyggeligt, det her, var venner. Ja, det kan jeg fandme møde. Det var faktisk lige præcis det her, vi jo gerne ville, da vi købte Columbus. Det var muligheden for, sådan at vi kunne tage afsted på de her korte ture, bare sådan noget, en dag ad gangen-agtigt. Nu har vi to overnatninger på samme sø. Og her og har jeg vidunderligt indtil videre. Vi har fået sat sengesituationen op nu. Ida, vi skal som sagt sove hernede. Ida, kan du lige prøve at filme det lidt langt fra? Oh, hello there. This is so cozy. Jeg skal lige vise, hvordan Emil skal sove. Der skal du ligge og hygge heroppe. Det er sgu da hyggeligt, mand. Men jeg er sgu da lidt langt, hva'? Ligger du godt, Milus? Ja, er det fint. Ligger du godt? Jeg ligger sygt godt herude. I underkøjt og overkøjt. Ej, det er sgu da hyggeligt, det her. Det er sygt hyggeligt. Vi er på vej i seng nu. Vi vlogger igen i morgen, tænker jeg. Men for nu, så tusind tak, fordi I så med på den her video. Ej, hvor det er et tavlevinkel. Du skal give den et like, hvis I godt kan lide den. Så skal jeg så gerne til mere. Hey! Godnat! Godnat, Milus. Love you! Bye.